blive graduate i Energinet. Jeg er nyuddannet inden for IT, og et kommet sted som Energinet, hvor jeg hver dag får lov til at arbejde med de fedeste nye teknologier, som muliggør den grønne omstilling. Kombinere det med en masse fede kollegaer, den arbejdskultur, den motivation, der er i Energinet, så er jeg ikke et sekund i tvivl om, vi skal nok lykkes med den grønne omstilling. Som nyuddannet ingeniør, så drømmer man om at komme med på de her betydningsfulde projekter. Og det kan jeg virkelig sige, at jeg har fået lov til at gøre her. Så det er bare helt vildt moderne at få lov til at arbejde med den grønne omstilling, og at man hjælper med at gøre verden en lille smule bedre. Vi som graduates bliver vist den tillid, at vi får lov til at forme vores egen udvikling. Det gør vi blandt andet ved at påvirke, hvilket afdeling vi sidder i løbet af vores forløb, og forme de opgaver, vi sidder med i dagligdagen. Derudover har jeg fået udvidet mit netværk helt vildt meget. At være omgivet af så meget viden og at fornemme det der fælles sammenhold og drive for at gøre Danmark grønnere, det er bare helt unikt, hvis du spørger mig. Samtidig har vi en masse folk omkring os. Vi har mentors, vi har buddies, vi har et ledersparringspanel, som alle sammen oprigtigt vil se os lykkes. Det gør bare, at der er overskud til alt muligt andet i livet. Bliv graduate i Energinet.